Nå, så er drengene for nyt legetøj, hva'? Jeg ved fandme ikke rigtig, hvad det er. Men det fanden... Hvad fanden var det? Jeg kan selv smage det. Ui. Nå, hva'? Hold da. Lyssvær. Higgity, You're not my father. You're not my father. Au, for helvede, mand. Det gør sgu da ondt, mand. Kom on der, og den der. Glas. Nej, det kan man ikke. Ej, det kan du ikke. Fuck det. Kan du fandme ikke have, mand? Han tager godt lige ryggen, min jord. Okay. Hvad med kød? Nå ja, for sat, mand. Det må ikke få for meget. Der er simpelthen ikke noget vand, hvis det er blevet tørt. Ja, det er vi. Nej, det skal jeg mere i hvert Slet ikke fald. for nok. Det er slet ikke klart. Nej, det er jeg sgu ikke. Jeg så, du havde en motorsav dernede. Ja, du tager bare. Ja, super. Fordi jeg kan sådan en, hvor man starter, så skal man kaste den til den anden, så skal han gribe. Det er skide